God aften og velkommen til station 2 på DKG's nytårsskitur. Politiet i Jøndalen de har imellem jul og nytår haft gang i et nyt projekt, de kalder How To. Og du skal ikke kaste op i loftet heller? Nej, nej. Brudet. Nej, nej, siger du. Hvad er den der lige om bagved? Skærer man lige sådan en kant her hele vejen rundt i pølsen? Hvis man kan. Jeg har brug for en pause. Jeg har brug for en forfriskning. Coca-Cola, for de store, for de små, den som flasken peger på. Coca-Cola. Goddag, og velkommen tilbage til station 2 Efterlyst. Jeg har en ting, jeg gerne vil efterlyse. Det er, ja, jeg vil gerne efterlyse en nalakfjerner. Ja. Og det er UG's politi, kan kontaktes på 20 47 80 90. Nej, vi har et smadret hjert! Coca-Cola for de små for. Det er kolder. Du. Jeg laver det jo. Du. God aften og velkommen til DKG Situr på station 2. Tag med os. Nej. Hej de ho og... Nej. Hej de jut og Lea. Tag med os på eventyr. Nej. En sten. Wow. Og nu er sne. Lea. Jeg starter nu. Hvad er det nu, der er du smed vores stolift og kører op ad den. Så når vi tager med en masse sne, ja, det bliver sjovt, der kommer en sten. Wow. Og nu er sne. Wow. Du synger en lille pære. Ha ha ha.